I dette indslag besøger jeg billedkunstneren Lars Christian Hansen. Han er født i Aarhus i 1963 og bor i dag i Risskov, hvor han har sit atelier. Og forleden holdt han åbent hus. I sin udtryksform er han ekspressionist, hvorom han siger: Når du kigger på maleriet her, så kan man jo godt synes, at der er mange farver på, og der sker nogle forskellige ting. Men, og det gør det jo sådan set også, men for mig er det sådan lidt at komme i gang med et stort maleri som det her, det er egentlig at få kroppen i gang og få nogle fortællinger i gang og få nogle følelser i gang også. Og det henter sådan lidt nede fra rygsækken, hvad der skal ske, og bruger mit, hvad kan man sige, sådan lidt mine temperamenter. Og sådan, jeg har sådan nogle grundlæggende temperamenter, dem kan jeg også nogle gange prøve at komme væk fra i mine malerier. Men her er det sådan lidt klassisk, at der er nogle orange, varme farver, som i hvert fald mit temperament også består af. Og der er også noget blåt og noget roligt og sådan lidt småkøligt, og det kan jeg også være. Så det har egentlig sådan lidt, ja, begge kontraster af mig i det her maleri. Lars, hvordan kom du egentlig i gang med at male? Ja, det er jo et lidt langt spørgsmål her, Henrik, men altså, jeg har jo, man kan sige, malet og levet af at være sådan en ekspressiv kunstner i omkring 18 år nu. Men så det med at male, jeg har jo ikke sådan rigtig taget nogle kurser i det og sådan noget, så det er ligesom kommet hen ad vejen. Og så kan jeg fortælle, at som helt ung, der arbejdede ved min far, som var industrilakerer, så noget af det håndlag, jeg fik der, det har jeg sådan taget med mig, tror jeg. Så jeg har ikke gået på noget kunstakademi, så det kom hen ad vejen, og i starten af 80'erne, der tog jeg nogle tegnekurser, og det var så egentlig meget fint, men på en eller anden mærkelig måde har min temperament fundet ud af, at det var sådan lidt over den ekspressive boldgade, jeg skulle. Når jeg er ude og sådan og skal male sådan en maleri her, så er det lidt ligesom på en rejse. Så det handler ligesom at komme afsted, og så komme hjem på et eller andet tidspunkt. Men jeg har ikke sådan ligesom et færdigt sådan mål med, hvor jeg skal hen af, så der er mange, mange lag på, der arbejdet op. Og der er sådan meget sådan citat, jeg nogle gange bruger, det er sådan fra Bruce Springsteen, som jo snakker om, at jamen det her med at lave musik eller leve liv, det egentlig handler ind om rigtig, rigtig mange procent at get lost, altså faktisk også komme afsted og ja, og være sådan lidt i længsel og være på søgning. Så det handler det her maleri også om. Og man sådan hen ad vejen også kan komme i tvivl om, hvor skal det så også hen af. Så på et eller andet tidspunkt skal det så også søges hjem, og så skal man jo finde vejene hjem. Og lige her til sidst, Lars Christian Hansen har udtalt, at kunst skal kunne mærkes. Altså, jeg har sådan lidt selv, hvis jeg er rundt og ser udstillinger, eller hvis jeg ser film, eller det er lyrik, eller det er musik, jamen så kan jeg godt danse til god popmusik og ting og sager, men når jeg sådan virkelig skal ind til benen, så skal det gerne ramme mig et eller andet sted, så det er sådan ligesom det, at jeg sådan lidt skal gerne være et eller andet på spil. Det er egentlig der, hvor jeg godt vil have, at der skal være lidt med fra afsenderen, sådan jeg kan mærke, der er noget historiefortælling i.